Hej Mulle. Niller. Hej Mulle. Hej Mulle. Niller. Ja. Kan du ikke godt prøve på at lade være med at snakke om køkkenet den her gang? Skal Nå, ja. Vi laver ikke badeværelser. En normal dansk kvinde. Jamen så, fuck der. Knip. Lige præcis det, jeg taler om. Nu må vi se. Der er ikke noget galt med at være adopteret. Dig. Ja, hej Mulle. Hvilke dyr sagde du så? Zoologisk have? Vi er nogle gange som løver, og andre gange som andre dyr. Det er sådan lidt afhængigt af, hvilket humør man er. Ser du det? Jeg mener, jeg er tjekket, du er tjekket, vi bor enormt tjekket, og vores køkken har samme farve som bag. Og lige ser du nej til mig, hvad er det? Jeg har sagt ja til, vi kigger på køkken, og nu kigger vi på køkken. Min mamma ringer hver søndag og spørger, hvor det er galt hos mig. Jeg lige ind. Det kan ses. Og nu står vi her og skændes midt i de her latterlige køkkener. Sus. Hold lige kæft. Når jeg ser nogle børn, så tænker jeg jo, at det ville være dejligt med børn. Jeg kan godt lide børn. Jeg bliver så glad, at jeg tænker, at jeg vil også have et barn, og jeg vil også have et med dig. Hey, vi prøver så at lave et, så. Så er jeg blevet gravid. Det er helt sikkert, prøv at se. Er vi glade? Hvad laver du, Nilla? Jeg tænkte, at hvis vi ikke har ved at sige en farve, så kan barnet kigge lige på den farve, der har lyst til. Får du din egen kæreste, Mulle? Ikke vende dig om. Vende dig om. Faktisk burde du gå efter sådan en der, som har med vinduet. Sød, rar, garanteret humor. Hvad er det? Hvad er der udenom, Mulle? Hvis vi siger nej til hende her. Nej! Det bedste ville være en pige på 3, og det værste ville være en dreng på 5. Gala. Gala. Adjago. Skal du og afmontere alene en fucking ja eller fucking nej? Fucking ja, yeah, ja. Yeah. På en betingelse. At du kan sige, halaj, isule. Gala. Gala. Hej. Du har fået håndværker 6. Hun går ned. Adjago. Lige ind i stuen. Hej. Adjago. Så. Pis væk med buketten. Nu er jeg Sonny, ikke? Han siger. Bella della. Gisse misse. Nu smider jeg ham ud, eh? Adjago.